Oh my lord, the Christian. Goddag, mine damer og herrer. I aftens udsendelse af Kendte Blogger har vi Ronnys blog på besøg. Har lige været nede at trøve? Ja, det kan man tydeligt se, Ronny. Hvad er hemmeligheden bag din vandpistolarme? Sådan en krop, der træner sgu ikke sig selv. Og du synes selv, at din krop den er veltrænet? Altså, ikke fordi jeg har noget at sige, men altså, prøv nu at lære her. Du er garanteret så svag, at hvis en Maria Høn landede på dig, så vil du kontakte politiet for forsøgt mord. Jeg er et bollemonster. Du bliver et bolleoffer i en psykisk afdeling meget snart. Men hey, det kan være, at jeg tager fejl af dig. Det kan du jo modbevise ved at demonstrere, om de der vandpistolarme er noget værd. Ronny, mener du seriøst, at det der det er sejt? Du hopper fra en meters højde, dude. Du bliver nødt til at gro dig nogle større også, Ronny, fordi jeg kunne finde skiveskåret brød der over din diller, men det er faktisk ret vildt, Ronny, at selv med de der tynde arme, du har, så kan man se, hvis man pauser det helt rigtige sted, at din deller faktisk er ved at springe ud af dig. Du bliver aldrig til en F-I-S-S-E-konge. Du bliver så fed, at når du skal ud og dunke damer, så skal de rulle dig i flormelis bare for at finde din orm. Altså, når du dunker dem, så ved jeg heller ikke lige, hvor meget glæde de har ved det, når du stønner sådan her over. Det kunne også fløjte, men det er bare sej at bøse. Ja, selvfølgelig, Ronny. Altså, jeg er sikker på, at en pige vil elske, hvis en dreng dunkede dem sådan her over dem. Hey, hvad så? Kan du lide det? Skal du have mere af det? Åh, oh, ja, godt. Skal du have en durum? Du kan få min durum. Åh, oh, det er en god durum. Skal vi bestille mere durum? Så skal vi ringe til Armin. Ja, han kan få mere durum. Nej, han kan ikke få durum. Du kan få durum. Du kan godt få Armin durum. Du er ikke til pomfritter? Okay så. Det var alt, hvad jeg havde for i aften, drenge og piger. Jeg håber, I kunne lide episoden, og hvis I kunne det, så må I meget gerne like, dele, kommentere videoen, og selvfølgelig følge de eventuelle links ned i beskrivelsen. Ha' en fantastisk aften, alle sammen. Forresten, Simon, jeg har mistet min iPhone. Kan du måske hjælpe mig med at finde den? Kan du ikke finde din iPhone, så er det faktisk muligt for dig bare at kalde på din iPhone med et specielt skrig. Kan du lige demonstrere, hvordan det virker? Shithead, what the fuck do you want? The fuck siger du til mig?